Husk at like alle mine film ude på YouTube. Og jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Når det er, I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I også det. Nu skal jeg over min ryg, så det er så irriterende, sådan en lorte ryg, jeg har. Ja. Så er den der. Sådan der. Det kan godt komme lidt mere med.